Han er ikke gået ind i et forkert sted, vel? Nej. Han er gået ind i vaskeriet eller sådan noget. Har han gået op? Ja. Jeg ved ikke, hvordan fanden det lykkedes os at gå forbi hinanden. Hvordan er du kommet derop? Hvad fanden løber vi forbi hinanden? Nej, du prøver at spørge dem. Vi køber ikke noget. Nå, jamen, så går vi igen. Ind med dig! Ind med dig for helvede! Hej! Du får kamera fra to sider her. Det er dobbelt vinkel. Hej, ja. Hej. Kan jeg godt sætte den op på din... Ja, det kan du godt. Så længe du ikke tænder den, så går det nok. Tillykke med lejligheden. Tak du. Deo og shampoo. Ah. En god det kan man altid bruge. Ja, det var troen. Sådan en stinky fyr som mig, det... Nej, det var... Jeg tænkte, at mit havn skulle ikke holde slukke, like en asshole. Det skulle da ham der, Laursen. Nå, jeg har også en anden gave. Nå, det der. Og tak, Holst. Det er jo ikke til dig, jeg skal kan du huske, hvad jeg, ved du, hvad jeg lavede for 2 dage siden? Lort. Det gjorde jeg også, men jeg lavede noget andet. Nå, okay. Jeg snakkede gris. Snakkede noget? Snakkede gris. Ah. Og så, hvad hedder det? Så lavede jeg noget, som jeg snappede til jer alle sammen. Ja. Kan du huske, hvad det var? Flæskesvær. Oh. Nice. Jeg har brug for dig. Jeg synes, at vi lytter til det rart mere. Og det her, det er mit bad. Det her, hvor jeg skylder min tår væk. Og det skylder bare der. Så var det bare der. Jeg var fedt at jeg har faktisk legit på et tidspunkt overvejet at lave sådan en fotoshoot, du ved, ligesom kvinder, der er gravide, har sådan et, hvor de står med maven, men hvor jeg bare står med en fede fucking vomme i stedet for. Det er faktisk, jeg kunne vise jer billeder, vi tog på grønt sidste år. Hvor sådan, jeg har sådan, gjort sådan med mave, og så står mit ven Morten sådan bagved sådan. Og det tror jeg bare ikke, det så fucking godt. Jeg vil gerne sige Tillykke. Jeg optager dig bare skulder, eller hvad? Rasmus, jeg vil gerne sige tillykke med lejligheden. Og så vil jeg gerne skåle med dig. Så jeg har taget en lille boblevand med her. Det er godt nok ikke champagne, men det er Asti. Og så sidder du bare sidde og mumler derovre. Du er bare skide i bukserne. Ja, Rasmus. Altså nu kan jeg finde... Tillykke med lejligheden. I den her anledning vil jeg gerne dykke sex med dig. Tænk på en i titel og lige du kan sex på andre YouTube. Jeg kan clickbase på den måde, for at løse mig som en fie. Sådan der. Man kan altså godt åbne en champagne, uden at have en bruse ud over det hele. Nul. Hvor er det sådan pop og penny? Penny pop. Penny pop. Penny pop. Boo babbo. Drukholst. Drukholst. Holst den er fuld. Jeg skal ikke have. Du skal ikke have. Nej, jeg ikke om det. Der er ikke nogen, der kan lide champagne på, det gør man bare. Ja, er den eneste, der kan drikke Asti eller hvad? Jeg kan godt. Hvem kan drikke snaps? Det kan jeg også. Det kan jeg. Nej, jeg kan bælte det. What the fuck? Jeg fortryder mit liv bare med en lille tår. Mange tak. Hvilket år er det fra? Det er år 2019. Ja, det er fandme det. Og så tager jeg lige den her, og så vil jeg gerne... Det er godt nok gammel. Skål. Skål. Og tillykke med den nye lejlighed. Jo, tak. Tak. Men tak fordi I så med. Nu bliver alting 18 plus. Nu begynder vi at drikke kæusende stoffer og
Så, så Miki, nu, nu, så nu. Du skal bare holde dig væk fra min. Miki, prøv at der er børn, der kigger med. Altså, no homo, ikke, men så er vi faktisk efter en pizza. Yeah. Vi skal jo alle andre spise, jo. Ja, det er det. Og meatlover og salatpizza. Nej. Nej. En pizza rom blev kaldt. Pizza rom. Sådan en lidt mere typisk pizza, du ved. Ja, okay. Og så par frites. Ja. Jeg kan ikke gå galt byen med nogle fritter, jo. Er det The Old Irish? Det er The Old Irish, eller? Ja, det er. Teori-kamera. Du er en pizza, der skal til at blive spist af os. Okay. Jeg ved, hvor jeg skal hen af. Det virker som flinke mennesker. Ja. Jeg ved, om vi skal ind i en pæn lejlighed eller en eller anden. En pæn lille fin. Hvad kunne de dog finde på at gøre ved jer, så? Så der er bare en pizza til hver, der er bare det her. Der er for vist, vi skal til fest. Det skal vi vist også. Jeg tror, vi har fundet Josefines andet hjem her. Kom til far, mand. Pizza. Yes. Jeg lukker hurtigt. Nice. Spænd mig ind, farmand. Ja. Hvad fanden er hullet? Der var det. Sådan der, min dreng. Godt nok. Så kører vi kraftedeme. Så gutter. Så er der kraftedeme pizza. Ej, hvor jeg bare glæder mig til pizza. Jeg savner bare at spise pizza. Det er bare så dejligt. Pizza, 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 pizza. Det var en dejlig form pizza. Kan du ikke sådan eventuelt filme og så redigere mig ind på en giraf? Det vil jeg blive rigtig glad med over. Giraf? Ingen spørgsmål. Hvor med er du så? Rigtig fucking meget. Mickey, han kan ikke lide, når man ikke knækker KitKat over, så... Mickey? Ja? Nej! Åh, oh, ja, Mickey! Mickey! Vil du ikke have et stykke? Nej, jeg gør seriøst ondt at se på det. Jeg gør seriøst fucking ondt at se på det. Jeg vil gerne have et stykke, Holtz. Du kunne have taget bid af det! Nej. Hvem fuck er det, der ikke har lukket døren? Nå, så. Bøj, stræk. Bøj, stræk. Bøj, stræk. Sådan der. Det er med spark og skæv. Ja. Lige der nede. Way of that special place, I'm in my place. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Wow! Kommer det snart, nu kommer det snart. Hold on to what we got. It doesn't make a difference if we make it or not. We got each other and that's alright for love. We give it a shot. Oh, we have a friend there. Oh, sleep with on a chair. For me! For me! Oh, where's it going? Smoking, okay. Jeg ved godt, hvad du skal gøre, ikke, Mickey? Turn on me, take on me. Klokken den er lort om morgenen lige nu,
og Emilian skal tilbage til toget. Han bliver simpelthen sparket ud herfra, losset afsted, slynget ud i den hvide verden, og er for træt til at finde på nogle sjove replikker. Men vi ses inde på banegården. Hej, hej. Hvad for en morgenmad? Jeg er færdig. Jeg er færdig, jeg er Rasmus. Rasmus, video, video, it's playing day and night. Video, video, when I need to relax. Just push the button, when there's the thing in the box. It's video, it's a game in the box, it's working. Everybody can see it, you are so beautiful and wonderful. It's hammer, hammer, cool. I'm gonna kiss you in a moment. Hej. Ah! Skal du have en krammer? Ja, det skal du. Ser det egentlig godt ud, det kan ikke. Ja, det er fandme. Jo, tak. Yeah. Og så taber han den. Så er der bare pornoscenen. Hej, det er mig, Rasmus. Jeg kom lige for at fortælle, at den her del af videoen, den er simpelthen blevet fjernet. Fordi Moller ikke vil have, at folk skulle se den del. Så lad os lige springe lidt frem i tiden, skal vi ikke? I'm on the deep end, what is all darling? I wanna need you now! Og jeg kan lige lave en ekstra dyb tone. La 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 la. Den sidste var kraftedeme ikke trustworthy. Vi skal ud og have noget fucking Burger King eller et eller andet. Vi er alle sammen sultne, som bare pokker. Kender I det, når der bare er sådan en fyr, som i hvert fald ikke er moller, velmoller, som bare stinker af helvedes til ud af røvhullet? Så du bare bliver nødt til at beskytte dig lidt, ikke? Jeg kan i hvert fald sige så meget, at så er du mere til samling. Føj for helvede. Jeg tror, at den her bil nu officielt er den anden mest dødelige gaskammer i historiens eksistens. Hej. Hej. Så er det tid til at tage skraldet ud, og også de her dåser. Nå, Rasmus, der var noget med, at du søgte nogle nye venner, ikke? Farvel. Bye bye. Farvel. Hej hej. Der var også høj musik. Hey!